Hey igen. Denne video vil jeg gerne vise nogle AWP-spots i Inferno. Og som I ved, har jeg allerede vist det i nogle AWP-spots i DOS 2 og Nuke. Så jeg tænkte, at jeg vil også lige vise det i Inferno. Og jeg tager på resten kun de mest populære maps her indtil til at starte med. Og hvis den her serie bliver mere og mere populær, så kan det også godt være, at jeg tager nogle af de mindre populære maps. Men det første spot, og nok mest brugte, det er det her. Hvor du sådan, spotter ned mod banan. Og det er rimelig standard, altså du skyder terroristerne, hvis de kommer. Men noget jeg lige vil pointere, det er, at du kan faktisk spotte ned under den her lygtepæl. Og det er faktisk ret godt, fordi du kan se lige der i åbningen, når de kommer frem. Hvis du hurtigt nok, kan du nå at skyde dem i foden, og så mister de rimelig meget liv. Så skal du altid lige nade ned, og så er der rimelig stor chance for, at de dør. Det var noget, jeg plejede at gøre, hvis jeg havde overtaget AWP'en. Og så er der selvfølgelig også det her. Det er også rigtig godt, hvis du skal beskytte B og de stormer. Så eller lister. Så kan du lige peek og måske skyde en. Og så er der det her lidt mere defensive. Det er også rigtig godt. Du er dejligt beskyttet af den her kasse. Og så hvis der er nogen, der lige stikker en snu. Faktisk, det her det er lidt bedre, fordi at, så kan du se lidt mere, hvis der er nogen, der sådan dukker sig og lister ind. Overall så er det ret godt det her, hvis du har en mate, der står der og crossfire med dig, så er det rigtig godt. Og så er der selvfølgelig også det her over ved, jeg kan ikke huske, hvad det her hedder, men her. Så kan du også crossfire med din, hvad hedder det, mate, hvis det er. Og så er der selvfølgelig også lige det her, som jeg faktisk var lige ved at glemme, men det her. Det er jo... Altså, det er også meget standard, det er også rigtig godt. Du kan crossfire, igen crossfire med dine mate, og så når de kommer, mange gange så terroristerne beslutter sig for, at der er nogen, der løber herhen, ud af den her udgang, og så er du klar her til at skyde dem. Og der er faktisk også, hvis nu man siger, at terroristerne er plantet, så har jeg også lige et lille tip til, hvordan du nemmere kan retake bombsite. Det er ved, at hvis du stiller dig her og hopper, så hvis du hopper lige her, så kan du mange gange se deres hoved, hvis du husker rigtigt. Og så kan du ellers altså hop, se deres hoved, skyde igennem. Og hvis jeg, eller jeg ved ikke, for jeg ved faktisk ikke, om jeg husker forkert. Enten det, eller også, så skal du lige have en, der lige booster dig hurtigt, sådan så at du lige kan komme op på kassen her og kigge over. Men hvis jeg husker helt rigtigt, så kan du bare hoppe og så se hovedet. Så. Og ja, så er der ellers bare de der standard steder. Eller ikke fordi det ikke var standard steder, det jeg lige viste, men så er der selvfølgelig det her, hotspot ned mod midt. Og der er selvfølgelig det her. Det er sådan, det bruger jeg mange gange i kombination, hvis du spotter nogen her og misser, så mange gange kan du stille dig her. Det kræver så, at du er rimelig hurtigt at flexe, fordi det kan være, at altså, de hopper, og så skal du være klar til skyden. Ellers så kan du stille dig her. Eller crossfire med din mate her, og hvor der er en, der boostede ham derop. Så kan du selvfølgelig også... det jeg faktisk mange gange gjorde, det var at stille mig her. Fordi så hvis de kommer fra street af, så kan du mange gange lige tage dem hurtigt. Ellers så er det selvfølgelig her. Det du også skal gøre, det er at bede alle dine mates om at smoke her. Og så kan du stille dig lige her. Og så ellers bare være klar til de kommer. Det kræver så, at du måske lige har en, der dækker dig herfra. Men det gjorde vi faktisk ikke. Det er lidt risky, fordi at mange gode spillere, de ved godt, hvad man vil gøre, når man smoker her. Så de begynder at skyde igennem. Men hvis du er hurtig nok, og sådan, når de stormer herfra, så kan du lige nå at skyde ind. Og en anden god metode er også, at hvis du har en mate her, så kan du... nu skal lige huske, hvad fanden er. Jeg er faktisk ikke engang sikker på, om man kan gøre det her. Jeg ved ikke, om de er lavet om. Men førhen i hvert fald, der kunne man sætte sig en her, og så en anden, der kunne stille sig der ovenpå en, og så gemme sig i busken her, og så spot ud. Det tror jeg, det kan man godt stadig. De laver vel ikke om på mapsene. Så det kan man. Så er der en, der booster en her. Altså, man stiller sig som en slags tower. Og så... så er den øverste mand, han stiller sig her, så er han kamufleret, og skal han ned og skyde. Og det lyder lidt forvirrende, det må jeg indrømme, men jeg håber, I forstod det.
Og så hvad mangler jeg? Så er der ellers det her for eksempel, det er hvis du spotter op mod hvad hedder det, gangene, så så kan du spotte der. Og når jeg glemte det vigtige spot. Hvis nu man siger, at du vil gå defensiv, så kan du altid stille dig her. Så hvis der er nogen, der prøver at løbe hen mod her, så hen mod buen, så ja, så er du klar. Så er der selvfølgelig også her. Det er meget godt, hvis de løber ud af gangene, så er du lige klar til at tage dem. Så skal du også give backup her. Skyde hen mod bøsen, hvis der. Det hedder forresten bøsen, det der. Det der lille hus der. Og så ja. Det var sådan set det. Jeg håber, I fandt videoen brugbar, og like, hvis I kunne lide den. Så vi ses.